Jeg tror kun, vi havde 80 kilo på eller sådan lignende, ikke? Så, og der kunne jeg ikke mærke det for første gang. Kunne jeg ikke mærke trykket. Men ellers så trykker det hele vejen ned i brystkassen til hele luften. Så sidder jeg i øjenvipperne på kulden. Så stod der den ud, så får en diskusmand.